Men jeg tror, jeg har skudt den omkring her. Og så begyndte den nemlig at gå. Må jeg se? Der er med en lille spidshjort. Okay, først kul den sad der. Så er det fint. Den var da meget godt at få med. Den anden. Ja, okay. Nå, ja, så er den røget ude deroppe. Men er det... Ja. Men det er nummer 2 skud, det der, for det er den side, jeg skyder nummer 2. Så er det bare, jeg må hænge gæder. Ja. Ej. Ja. Thank you.